Morten, noget jeg også vil spørge dig om, det er måske lidt personligt. Og Nøjeren. nu kan jeg ikke huske, hvornår det var. Men du sprang ud på et tidspunkt. Hvornår var det? På YouTube, den video, du lavede. På YouTube? Ja. Det var 2021. Var det først der? Nej, jeg ved det ikke. Altså, vi er 23 nu, så det er jo efter corona. Jeg tænker, det var før corona, du gjorde det. Det er rigtigt. Så det var... Ja, 2019. Ja, det var i 19, du gjorde det. Ja, men jeg sprang ud i 17, ikke? For mine forældre. For dine forældre. Ja. Hvordan, jeg vil gerne høre lidt, hvordan det har været både sådan før og efter, fordi jeg kan forestille mig, at det er jo ikke nemt at gøre det der. Mm. Og også kommentaren, der har været før og sådan noget. Hvordan det har været for dig? Jeg har faktisk ikke kunne mærke noget. Ingenting? Nej. Ikke en skid. Men jeg kan huske, der var nogen, hvis jeg ikke husker helt forkert, der var nogen, der kørte lidt på i kommentarsporet i din video, før du sprang ud. Det er rigtigt. Det er faktisk rigtigt. Og det var den kontrast, jeg lige vil høre dig lidt om. Det er rigtigt. Der er en kontrast i forhold til, at førhen der var det sådan lidt, vi føler, at vi mobber dig lidt med at sige, at du er homoseksuel eller sådan noget nu. Ja. Men det kan man jo ikke nu, fordi nu er jeg det bare. Sådan, ja. Eller sådan. Ja, ja. Ah, du er bøse. Sådan, ja, ja. Ja. Du ved. Men det, jeg mærker ikke til det. Der er ikke nogen, der nævner det eller snakker om det. Nej. Jeg snakker heller ikke selv om det. Sådan. Det er, igen er det, sådan, det er jo en privat ting. Ja. Så det er, sådan, det er ikke noget, jeg føler, jeg har behov for at køre på eller snakke om. Nej, det skal jo bare være normalt. Altså, ja. At det ikke er unormalt jo. Det er jo det. Ja. Og jeg var egentlig også sådan lidt nederen at lave en spring ud video. Ja. Men det var måske det, der skulle til for at dæmpe folk, ikke? At jo, der ikke? Men det var det der med at gøre det til en ting, jeg synes, der var nederen. Men så alligevel så var jeg sådan, jeg vil også bare gerne have, at folk ved det. Ja. Så jeg ikke skal snakke om det. Jeg gider ikke snakke om det mere. Og folk er hele tiden nysgerrige på sådan ens privatliv. Ja. Og hvis jeg bare siger det her en gang, så behøver jeg ikke snakke om det mere. Så på den måde synes jeg, det var vildt rart at lave en video om det. Og der var ekstremt mange, der fik noget ud af det. Ja. Der skrev til mig og var sådan, fortalte deres historie, og der var mange, der sprang ud bare for mig. Ja. Som ikke har sprunget ud for deres forældre. Jeg, sådan, jeg var virkelig overrasket over, hvor mange, der lige er homoseksuelle i Danmark. Altså, ja. Det er sådan helt vildt. Også mange typer, hvor man er sådan, okay, er du det? Ja. Wow, nå, vildt. Og gamle mennesker også. Og gamle mennesker også, ja. Det, altså, det er sådan, og virkelig unge mennesker også. Ja, ja. Nogle 8-årige, hvor jeg tænker, det skal nok lige vente lidt med, tænker jeg. Ja. Men fint nok, altså folk ved det jo også. Jeg vidste godt, da jeg var 8 år. Vidste du godt det? Ja. Hvordan ved man sådan noget, når man er 8 år? Men så snart man begynder at tænde på folk, så ved man det. Okay. Det ved man. Og det ved man som 8-årige? Man ved ikke, hvad det er. Nej. Men man ved godt det. Ja. Forstår du? Altså, jeg vidste jo ikke, hvad det var. Nej. Men jeg vidste jo godt, hvad jeg tændte på. Ja. Altså, jeg vil godt kunne sige i dag, jeg vidste godt dengang, hvad det var, jeg tændte på, men jeg vidste ikke, hvad det var. Nej. Du ved, Så du altid vidste det i et eller andet omfang? Ja. Ja. Tror du også, du er et eller andet, hvad skal man sige, sådan et stort forbillede for mange nu, i forhold til det her, fordi du er Danmarks største YouTuber, du har kæmpe following på de sociale medier i Danmark, ikke? Mm. Altså, så tror du bliver et eller andet forbillede også? Jeg håber da 100%, og det er jo vildt rart at vide, at jeg kan hjælpe nogen ved at være, bare ved at være den største YouTuber. Ja, ja. At det gør sådan en stor forskel for folk. Det, jeg kan helt klart mærke, at det gør noget ved folk. Ja. Det påvirker folk, og det er godt. Ja. Ja. Det er det budskab, du bare ud. Det er bare folk, hvad enden seksualitet de har, så er det okay. Jeg tror bare, det er vigtigt for mig, at jeg ikke gør det til en ting. Ja. Så det ikke er noget vigtigt. Ja. Fordi det er ikke vigtigt. Det skal normaliseres. Det skal bare normaliseres. Fuldstændig, altså, det der med at springe ud og sådan noget, det er bare sådan, kan man ikke bare... Altså, men jeg føler også, det er mere normalt over i København, hvor for eksempel, hvis du tager en by i Vestjylland eller Sønderjylland eller langt op i Nordjylland, så har der måske været nogen, der har nogle kommentarer, måske den lidt ældre generation, hvor her i København er det fuldstændig normalt. Det er jo det, for jeg mærker jo ingenting her. Nej. Altså, jeg kan gå så femsidig som muligt, og der er ikke nogen, der siger noget. Nej. Rigtigt. Hvor at, hvis jeg kommer til Jylland, så kan jeg godt mærke, at testosteron er lidt højere. Ja. Det er jo fint nok. Ja, hyre og traktor. Det er bare hyre og traktor og bajer. Ja, bajer og damer. Ja, men det er jo... og det er også derfor, at jeg sprang jo ud i Jylland. Ja. Og jeg kommer jo fra Sønderjylland, så jeg kunne godt mærke, at det var faktisk vildt hårdt. Ja. Og det er jo det, der er underligt. Ja. At det var så stor en del af min identitet, følger. Ja. Det var så vigtigt. Ja. Og det var sådan altafgørende for, om jeg overhovedet skulle fortsætte. Ja. Altså sådan, hvis jeg ikke... Hvis du ikke kan være dig selv. Ja. Ja. Så er jeg sådan, kan jeg så overhovedet være mig-agtig? Altså, kan jeg overhovedet fortsætte det her? Ja. Det er også derfor, jeg synes, det er så vildt, at hvor stor en del, eller hvor stor
en betydning, det har for folk. Ja. Og nu efter jeg er sprunget ud, så har jeg bare fundet ud af, hvor ligegyldigt det er. Ja. Det er jo ikke noget, jeg snakker aldrig om det. Nej. Det er jo, nu er det bare sådan, nu er det der bare. Ja, ja. Det er jo bare sådan, jeg tænker ikke over, at jeg har en mandekæreste. Altså, nej. Det er bare sådan, det er bare min kæreste, ja. Rigtig. Du ved, ligesom andre kærester. Ja, ja, lige præcis. Og det er jo det, jeg snakker for dig, om. For dig er det jo ikke unormalt overhovedet, og for en, der er måske slet ikke forstår det, eller kan finde ud af at sætte sig ind i dit sted, så vil det måske være unormalt for dem, men det er jo fuldstændig normalt jo. Det er jo normalt, og det er, ja. Jo, det er jo bare kærlighed. Ja. Og det er jo det, der er det smukke ved det. Ja. Altså, der er jo fandme nogen, der nærmest prøver at gifte sig med naturen og træ, ikke? Altså, jo. Ja, altså, så du ved, der, ja, det kærlighed har ingen grænser jo. Nej. Altså, så det er jo det. Ja, men jeg tror bare, det er vigtigt at sige, at for mig er det vigtigste, at jeg gør det så normalt som muligt, ved ja. At netop ikke at snakke om det. Fordi jeg blev ved med at blive spurgt om alle mulige dokumentarer og alle mulige fise papirer med folk, ja. Der sådan, kan vi ikke lige komme i dybden med det her? Ja. Hvor jeg sådan, nej, der er ikke noget at gå i dybden med. Ja. Det er noget, alle oplever. Alle oplever en form for kærlighed. Alle oplever tænde på folk, medmindre ja. Man er, hvad hedder det, panseksuel, tror jeg, det hedder. Det ved jeg ikke. Okay, der er et ord ja. For det. Alle oplever det. De fleste oplever det. Så hvorfor kan man ikke bare lade det være? Ja, altså. Ja, det kan jeg godt følge dig i. Ja. Jamen altså, jamen fedt, Morten. Jeg må være ærlig om, jeg har prøvet at dykke ned i det her, også nu, hvor at jeg selv er meget på sociale medier. Der er jo alt, der er kommet den her woke-kultur, og også med meget medierne også, synes jeg, med især transkønnet. Synes jeg, der er meget medierne, hvor der bliver pushet, at det skal ud til børn, og så er der nogen, der synes, det er en dum idé, og nogen, der synes, det er en god idé. Altså, hvad er din holdning omkring det? Al den debat, der har været lige med det? Det er, at det transkønnet, altså det er i forhold til, at transkønnet i en tidlig alder? Ja, og lære om det en tidlig alder. Jeg så, der var noget med, at der var noget drag queen show ude på biblioteket, der var meget diskussioner om, også blandt politikeren, hvad din tanke omkring det var. Åh. Ja, jeg er ikke helt fuldt med i det der med endnu. Det der med transseksualitet, og altså for det første vil jeg lige sige, hvor må det være røvforfærdeligt at føle, at man er en forkert krop. Ja. Jeg har det sådan, det der med, at der er mange køn, det kan jeg ikke finde ud af. Men jeg kan godt finde ud af det der med at føle, at man er en forkert krop. Ja. Det må være, det er ikke noget, jeg selv har følt, men det må godt nok være forfærdeligt. Ja. Så jeg er glad for, at man kan gøre noget ved det, men hvor en tidlig alder, man skal gøre noget ved det, det ved jeg ikke. Der er jeg ikke ekspert. Jeg ved ikke lige, hvor grænsen skal ligge. For jeg synes jo, på en eller anden måde ved man jo godt allerede, man ved jo godt som 8-årig igen. Ja. Man ved mere, end man tror som 8-årig. Man ved, men måske det er for tidligt at bedømme det, eller hvad hedder det, springe ud i det. Fordi det er jo en permanent ting med sådan noget hormonbehandling og sådan noget. Jeg synes, man skal være 18, og så har jeg sagt, hvad folk gør med deres krop derefter, det rager mig en papband. Det må folk selv om. Og jeg tror også meget, at det der debatten at gå ud på, det er, at hvis du ikke kan alle de der pronouns der i hovedet, og så skal du cancels, og der er folk, der bliver sure over det og sådan noget. Det var mere det. Men ja, altså jeg synes, det er så forvirrende med alle de køn, der er kommet lige pludselig. Ja. Og jeg har det så fint med, at man kan skifte køn. Ja. Fordi at, som sagt, det må være forfærdeligt at være en forkert krop. Eller forkerte køn. Men så må man jo være et nyt køn. Ja. Der er en han, og der er en hun. Ja. Det er i hvert fald, hvad jeg kan finde ud af. Ja. Og man føler sig som intet, det er også fint nok. Ja. Men lad nu være med at gøre det forvirrende for andre. Ja. Men det er jo lidt det, debatten er blevet til, synes jeg. At der er nogen, der identificerer sig som alt muligt. Så kan man også sige, at jeg identificerer mig som milliardær. Altså, og hvis man begynder at sige sådan noget, der ikke er, at man kan identificere sig som alt, ved, det er også der, hvor at debatten løber løbsk, synes jeg. Altså, hvor der kommer for meget frit spil. Ja, fordi fint nok, du føler dig som ikke noget, eller hvad hedder det, intet køn-agtigt. Ja. Men kan vi ikke bare tage biologisk på det, og så give mig lov til at kalde, hvad du biologisk er, i stedet for at gøre det så forvirrende. Ja. Fordi at man kan aldrig rigtig kigge på et menneske og se, hvad du egentlig føler dig som. Nej. Så kan man altid blive krænket. Ja. Det er svært at kigge på et menneske og sige, du er et intet køn. Ja. Det kan man jo ikke vide. Det kan man jo ikke vide. Men mindre der står et kæmpe skilt, altså, så kan man måske vide det, ikke? Ja, og det er jo det, så kan man... Jeg ville bare ønske, det var lidt mindre kompliceret, men hvor der stadig er plads. Jeg synes også, der skal være plads til alle. Jeg synes bare også noget af det, hvor der er mange folk, der udnytter det, ser jeg også. Der er mange folk, der, hvor jeg har set, at for eksempel nu har jeg set nogle kvinder, der snakker om det i kvindesport, at de er utrolig irriteret over, at der er mænd, der skifter
køn, siger de, og så vælger de at gå ind i deres sport, og så uddominerer de dem fuldstændig. Og det, har jeg set der rigtig meget debat om. Ja. Men det er også fordi, jeg følger lidt med i det, jeg synes, det er spændende jo, ikke? Så det var sådan noget, hvor jeg synes, det var løb løs. Og det var der, hvor jeg havde de tænkt på det. Ja, men det var, altså, det var sådan en røvspændende debat, det der. Ja. Sådan en debat, hvor jeg ikke rigtig ved, hvad min holdning er. Nej. Men hvor det, sådan, det er lidt spændende, sådan, ja, når man så ja. Skifter køn og kommer ind, hvis man er en mand og bliver til en kvinde, og ja. Tager til en kvindesport. Og man har jo nogle visse fordele også i en mandekrop. Ja, mænd er jo fysisk stærkere bygget end kvinder ja. Som udgangspunkt, ikke? Jo, og det, det er jo der, det bliver spændende, hvor man ja. Sådan, hvad er holdningen her? Jeg ved det ikke. Nej. Jeg tror det er bedst, jeg ikke siger noget der, i hvert fald. Ja. Fordi at man både kan se det fra det ene og det andet synspunkt, ja. Ikke? Altså, jeg vil sige, at man skal holde det til det biologiske køn. Så jeg kan godt sige min mening. Altså, ja, jeg synes, man skal holde det til det biologiske køn. At mænd er i mandesport, og kvinder er i kvindesport, ja. Så det er færre, synes jeg, for alle parter, ikke? Så det er sådan, jeg synes det.